Frygt, angst og forbi. Det er ikke noget vi kan lide, for det gør ondt indeni. Frygt, angst og forbi. Hej, jeg hedder Lærke, og jeg er bange for at være i vandet alene. En slags vandskræk. Og grunden til, at jeg har det, det tror jeg, fordi at da jeg engang var lille, der var vi i sådan et sommersted, det hedder Jesperhus, hvor der var forlystelser og sådan en biograf. Der var vi inde og se sådan en film om sådan under vandet, du ved, med hajer og alt det der. Sådan 4D, hvor der også var sådan noget ved stolene, og det rystede og sådan noget. Og der blev jeg virkelig, virkelig bange. Og jeg skyndte mig ud, og jeg nåede aldrig at se den færdig. Den eneste, der så den færdig, det var vist min far. Alle vi andre, vi gik ud. Og det tror jeg, efter det, der har jeg bare altid været bange for at være i vandet alene. Jeg gør nu. Jeg gør ikke endnu. Så var jeg glad for hende. Skal jeg komme på den anden side? Ja. Og I zoomer på den måde. She never slows down. She doesn't know why, but she knows that when she's all alone, feels like it's all coming down. She won't turn around. The shadows are long and she fears if she cries that first tear, the tears will not stop. And the fears whispering if she stands. Så er der bare stort og mørkt, og så tror jeg bare bange for, at der kommer noget. Det er skøre tanke, jeg ved det godt. Ej. Ja, jeg har lige været ude og svømme i Svendborg svømmehal, og i starten, der var det okay. Jeg startede i de små bassiner jo, som jeg også kan se. Men da vi kom over i det store, og jeg sådan skulle svømme rum, der var det lidt skræmmende. Jeg kiggede mig meget bagved, fordi jeg tror bare, jeg er bange for, at der kommer noget. Men det var faktisk okay, og jeg tænkte, ej, det kan jeg da sagtens. Men så fandt vi nogle dykkerbriller, og så skulle jeg under vandet. Og når jeg kommer under, og jeg bare kan se, at der ligesom der er tomt, og det er bare stort, og så og så er jeg bare bange for, at der kommer noget, og så bliver jeg bare sådan virkelig bange. Også de der sorte riste, der er der, og sådan noget, jeg bliver pissebange. Men efter at jeg ligesom har været derinde, så tror jeg, at det er blevet bedre, men jeg er ikke helt sluppet for at være lidt bange i hvert fald.